det er mig, Emma, igen. Og jeg kom til at sige noget forkert i sidste video. Så det passer, at jeg har tre søskende. Jeg har en lillebror, der hedder Liam. Så har jeg to store søstre, der hedder Natasha og Sabrina. Og så har jeg, ja, det var det. Men nu vil jeg gerne lave en video, som fem ting, I ikke vidste om Emma, altså mig. Det er første ting, nummer et. Jeg bider stort set i alt. Ja, jeg bider i alt. Alt, hvad der ikke bider i, det bider jeg ikke. Jeg er lige før, der sidder jeg for eksempel og bider i den her kuglepinde, fordi jeg var ved at skrive noget. Ja. Og så har jeg også faktisk også ødelagt en trøje, fordi det bider. Ja, og det er nummer 2. Det er, at jeg ødelægger alt. Stort set alt, jeg rører ved. Jeg taber det. Jeg ødelægger det, hvis jeg kommer til at trykke mig hårdt på det. Ja. Yeah. Yeah. Og at jeg... Yeah. Nummer 3. Jeg sover med... Jeg sover med... Hvor er det? Der. Jeg sover med bamser. Jeg elsker bamser, de er så søde. Nå, ja. Nummer 4. Jeg elsker mad. Mad. Ja. Nummer 5. Jeg leger stadigvæk med perler, altså. De der, man kan sidde på. De der små. Ja. De der, man kan sidde på perleplader. Nå, ja. Det var egentlig det. I kan følge mig på de sociale medier, og det er faktisk kun Instagram. Og det er, ja, yeah. Jeg kan lige lægge et link, eller skrive ned, hvad det hedder. Ja, yeah. Nede i kommentaren, der kan jeg lige skrive, hvad jeg hedder. Nå, men det ville være rigtig godt, hvis I gad at følge mig. Også min kusine, helt klart. Jeg lægger lige vores, hvad hedder navnet på Instagram i beskrivelsen. Ja. Men hej.